Studiestart. Det kan være, at du står nu og skal i gang med et studie. Jeg vil gerne give dig et rigtig godt råd til, hvordan du kommer rigtig godt i gang med studiet. Om det er gymnasiet, du skal i gang med, eller om det er en universitetsuddannelse. Jeg har prøvet begge dele, og jeg vil rigtig gerne dele min erfaring med dig. Godt! Jeg har en lidt anderledes uddannelse, end de fleste andre har. Jeg startede min karriere som elektriker, og det var egentlig mest fordi, at jeg gik ud af folkeskolen og fik at vide, at det der med boglige fag og sådan noget, det var måske ikke lige min stærke side. Det var det heller ikke på det tidspunkt. Det skete ikke nogen hemmelighed. Jeg havde ikke vildt nemt ved at stave og sådan nogle ting. Så der var nogle problemer der, der ligesom skulle overvindes på en eller anden måde. Det der så skete, det var, at jeg blev uddannet elektriker. Det var mega fedt. Der var ikke så meget af det. Det var jo et super fag. Jeg synes, det er mega sejt fag. Det var bare ikke noget for mig. Jeg havde bare ligesom ikke rigtig gnisten til at være elektriker. Jeg ved ikke, om det var en far-joke. Det er det måske lidt. Men hvad kan jeg så tilbyde dig? Jeg er jo en gammel mand i forhold til dig, som måske sidder her og skal i gang med studiestart. Og tænker, hvad kan sådan en gammel mand i virkeligheden bidrage med? Jamen, jeg havde en god snak med min dreng den anden dag omkring de her ting også. Det er det, der lidt inspirerer mig til lige at dele det her med dig også, som skal i gang med et studie. Min historie er jo som sagt, jeg kom ud af folkeskolen. Det var ikke skide fedt. Jeg fik ikke super gode karakterer. Så røg jeg over og blev elektriker, hvilket jo bestemt var et super fedt fag. Og det er mega fedt. Jeg fik super gode karakterer, og det gik vanvittigt godt. Det vil sige, at jeg lærte at lære, da jeg var elektriker. Det var super fedt. Det var så bare ikke lige mig bagefter. Jeg ville egentlig gerne noget andet. Hvad det så skulle være, det vidste jeg ikke. Så jeg meldte ud, at jeg kom hjem. Og så meldte jeg ud, prøv her, jeg tager en HF, og så må vi se, hvad det så kan blive til bagefter. For jeg vidste faktisk ikke, hvad jeg ville. Jeg havde ikke nogen idé om, hvad jeg skulle med mit liv. Så jeg tænkte, det her med at tage en HF, altså tage en gymnasieuddannelse, det var lige det, jeg skulle, og blive student. Og det var sådan lidt sent. Ja, men det, prøv her, Jacob, nu, du kunne godt huske, du kom ud i folkeskolen og sådan noget. På det her tidspunkt, der var jeg så, jeg tror, jeg var 22 år eller sådan noget. Så det var sådan lidt, gymnasiet, du ved ikke rigtigt, så tog en HF, fordi jeg var blevet lidt for gammel til det der, i forhold til mine medstuderende og sådan nogle ting. Så det var fint nok. Men det, jeg fik at vide hjemmefra, det var, ej, prøv her, du har ikke en chance. Er du nu sikker på, at det er det rigtige? Da de så ligesom opgav at overtale mig til at lade være, jamen så skete der jo det, at jamen fint nok, så må du jo se, hvad du kan få ud af det, og vi håber på, at du får 7 og sådan nogle ting i snit, og det er den gamle skala, så 7, det ved jeg ikke, hvad det svarer til i dag, jeg har slet ikke styr på den nye skala og sådan noget. Men det, der var den ende, det var, at jeg kom ud med et snit på 9,5, og hvorfor skete det? Det skete jo fordi, at jeg var fuldstændig motiveret, jeg var mega meget ops i starten af uddannelsen, på virkelig at give den en skalle. Det, der så skete bagefter, det var, at jeg tænkte, okay, det var meget nemt det her, det gik jo super godt og sådan noget, man havde glemt, man havde knoklet, det glemmer man altid. Så skete der jo så det, at jeg tænkte, jamen fint nok, lad mig tage en studiestart på Syddansk Universitet, på et universitet, og så må vi se, hvordan det går der. Og det der skete, det var jo, at jeg havde fået den her enorme succes på min studenterhue, fået studenterhue på, og så valgfartede jeg jo ind i auditoriet, og jeg var klar til at sidde der og bare lytte og lære og blive klogere, og jeg var jo klog i forvejen, så det her, det blev piece of cake. Og det betød også, at jeg slappede af de første 2-3 måneder af min studietid, og det er det, du ikke skal gøre. Hvis der er noget, du ikke må, uanset hvor du starter henne, så lad være med at tro, at du er verdensmester de første 2-3 måneder. Det, man nemlig ikke ser, det er, at det, man får hældt på af viden, det er noget, man tænker, prøv her, det kan alle jo finde ud af. Det er jo ikke svært. Nej, det er det ikke. Men der er nogle elementer i det her, som der lige pludselig bliver bygget ovenpå. Og hvis du ikke har grundelementerne, så smuldrer det fuldstændig for dig. Tro mig. I know. Jeg har prøvet det. Det er min egen erfaring. Da jeg nåede til stopprøven hen omkring november, starten af december måned, jeg er glad for, at Peter og jeg hjalp mig. I ved godt, hvem jeg er, hvis I ser videoen her. Peter og jeg, vi skrev opgave sammen. Den her stopprøve, og hvis det ikke havde været for dem, så var jeg røget på røv og albuer. Jeg havde simpelthen ikke fulgt godt nok med, fordi jeg synes, jeg var verdensmester. Det har man så bare ikke. Det lærte jeg jo ret hurtigt, og så fik jeg slæbt mig igennem det første år, og jeg nåede over det første år, som er måske der, hvor, eller det er ikke bare måske, der er dumpet. På det tidspunkt dumpede, jeg tror 55% af overgangen forsvandt efter år 1. Men det lykkedes mig at komme igennem det første år på HA. Og så vidste jeg jo godt, nu skal jeg spænde hjelm, og det gjorde jeg så. Kom ud med et ganske udmærket snit, alt i alt. Bagefter så tog jeg så en HD-andel, og der huskede jeg så, hvad det var, jeg havde lært fra min
tid på SDU, det var, at det kan ikke nytte noget, at du læner dig tilbage og slapper af. Du er nødt til at give den maks gas fra starten af. Gør du det, så får du det her forspring, og så kan du måske ise lidt af senere hen, for så har du fundamentet på plads. Det var det, jeg gjorde. Og jeg gik, ja, det var på hvad det hedder, CBS, og der endte jeg ud med et snit, som endte ud, eller ikke snit, man får kun én karakter, man får bestået, ikke bestået hele vejen igennem, og så får man sin prøvekarakter, der fik jeg 9 efter den gamle skala. Og det svarer vel til et 10-tal i dag, vil jeg tro. Og det er fordi, jeg havde fundamentet på plads. Jeg havde bygget det her op fra starten af studieåret på min HD2 del på CBS, så jeg var sikker på, at når jeg nåede derhen, at så var jeg rustet til at tage den sidste prøve og kunne også bestå den. Så mit bedste råd til dig, når du skal i gang med din studiestart, læg nu for land med alle de ambitioner, du kan. Det er fedt, der er fester, det er fedt, der er sjov ballad. Det skal der også være plads til. Men sørg nu for at følge med i starten. Hvis du først bliver sat af der, så er du altså, det er ikke godt. Så giv den gas fra starten af. Det er mit bedste råd til din studie. Der er jo håb, du kunne bruge det til noget. Jeg vil bare sige, tillykke med din studie. Jeg er glad på din vej. Giv den maks gas. Få det mest ud af det, du kan. Hvis det er der, at det viser sig, at det ikke lige er noget for dig, så skift studie. Man kan altid skifte retning. Jeg har gjort det et par gange i mit liv, og jeg har været glad for det hver eneste gang på bagkant. Det er hårdt lige at skifte, men når man så får skiftet, så det, man gør. Hvis du finder det, du er passioneret omkring, så giv den maksimal gas og hold din iver hele vejen igennem til mål, så får du også det ud af det, som du gerne vil have. Og det job i sidste ende, som du allerhelst vil have, er alle de jobs, der er mulige inden for den studieretning, du vælger at tage. Det er lige meget, om du læser til pædagog, eller om du læser astrofysik, kvanteteknologi. Det er fuldkommen ligegyldigt. Det handler om, at du giver den gas i starten, så kommer du i mål. Det var bare det, jeg vil sige. Ha' en fantastisk dag. Jeg håber, du fik noget af videoen. Vi ses en god anden gang. Hvis du lige stikker videoen her et like, trykker på abonner og trykker på klokken, så ses vi i hvert fald helt sikkert igen. Ha' det godt så længe. Hej!